Første øvelse, den sætter pulsen rigtig godt op. Det er 5 high knees med 5 mountain climbers. Så vi starter med de her 5, hvor vi kommer så højt op med vores knæ som overhovedet muligt. Skiftevis, kommer eventuelt op, klapper os selv på lårene, så vi ved, hvor højt vi skal op her med knæene. Så 5 af dem, så det ser sådan her ud. 1, 2, 3, 4, 5. Spænd godt i maven. Hold ryggen helt ret og lige. Efter de 5 high knees kommer vi ned og placerer vores hænder lige under skuldrene. Så går vi tilbage med fødderne, og så kører vi først det ene knæ over gulvet, op til brystet, vi spænder godt sammen i maven, holder enden nede. Og i det vi kommer tilbage, så skifter vi, så det andet knæ kører op, og dem tager vi også 5 af. Kommer op igen, og fortsætter. Hvis det bliver for hårdt, så bare prøv så vidt muligt at få jeres knæ op så højt I kan, så de ikke kommer helt op over hoften. Men bare kør dem her, men husk nu, pres jer selv. Igen, kom ned, hænderne i gulvet. Kør et ben op, sæt det i gulvet, kør et andet ben op, og sæt det i gulvet, og fortsæt på den måde. Næste øvelse, det er sådan nogle low push-ups, hvor vi kommer ikke helt op og strækker armene, men vi bliver nede og pumper hele tiden. De er rigtig nede, men de er også rigtig gode, så hold nu ud. Det er kun 50 sekunder, vi skal lave den her øvelse i. Så igen, kom op på tæerne, placer hænderne lige under skuldrene, og spænd godt op i hele kroppen, så sænker jeg ned. Helt ned med brystkassen, og så kommer jeg lige halvt op og ned igen. Og så kører jeg her, så ikke spænder i nakken for skuldrene og under ørerne her, men sammen tilbage og ligger og pumper her. Og det gør I i alle 50 sekunder. Hvis det bliver for hårdt, sæt knæen i og lig præcis på samme måde. Den næste øvelse, det er nogle, igen, low walking lunges. Og i en lunge, der skal man være opmærksom på her, når man er nede i den, at ens forreste knæ det bliver bag ens tær hele tiden. Så det er cirka en linje med jeres hæl her. Og bagerste knæ det rører i gulvet, og det er cirka bøjet i 90 grader. Så når I har positionen her, så tager jeg et skridt frem, bliver nede, så I kommer ikke helt op og strækker ud i benene, men bliver, tager et skridt frem. Igen tjekker knæet, det bliver bag vores tær. Går så langt vi kan, men jeg kan komme længere. Så går jeg baglæns. Det er lidt sværere at holde sig nede i en low position, når man træder baglæns, men bare gør det så godt som overhovedet muligt. Hvis det bliver helt umuligt, så bare stå på stedet og enten gå frem, eller så skifter vi selvfølgelig, eller gå et skridt tilbage. De her samme øvelse, det er bare forskelligt, hvad folk foretrækker. Og eventuelt han stod ved siden af jer, hvis det er, I har problemer med balancen, så I ikke kommer til at bide knæene. Den sidste øvelse kræver en del balance, og det får I ved, I virkelig spænder rigtig, rigtig godt op med jeres mave. Vi starter med at lave en side dip, så vi placerer vores ene hånd lige under skulderen. Så kommer vi op på siden, så vores fødder er flexet, det vil sige sådan her og ikke sådan her. Så flex dem, placer dem oven på hinanden. Eventuelt tage hånden i siden, stræk kroppen ud, så I ikke får enden tilbage her. Så laver I et dip ned, skubber op, løfter øverste ben, så godt I kan. Så kommer I ned igen, placerer hånden under skulderen, laver I en push-up. Så løfter I det samme ben, som I lige har løftet. Lige op, spænder rigtig godt op i ballen i det, I løfter. Faktisk det, I skal løfte med. Roterer om på modsatte side, igen sørg for, at hånden er lige under skulderen. Og hånden i siden, laver et dip, kommer op, løfter igen, øverste ben, kommer tilbage igen, tager en ny push-up, og løfter igen det samme ben. I kan lave øvelsen på knæene, som altid, så hånden i gulvet, cirka lige under skulderen, her, dip ned, eventuelt have det ene ben oppe her, hvor jeg kommer ned, løfter, roterer rundt,
laver en push-up, og lige løfter det ene ben op, kommer ned igen, bøjer underste ben og øverste strakt, laver en dip, løfter, og tilbage igen til start.